Er I der? Så nu er jeg ved at være klar. Jeg slukker lige for radioen. I kender det godt, ikke? Julen står for døren, og hjemmet dufter af pebernødder og gløgg og... Nå ja, flæskesteg. Og så slår det der pludselig. Onkel Niels. Hvad skal vi dog give onkel Niels i år? Noget fornuftigt, han kan bruge? Noget sjovt, han kan lide? Eller noget varmt og dejligt, der fortæller, hvor meget vi holder af ham? Hvorfor dog ikke give ham en gave, der kan det hele? Og nej, det er ikke hjemmesko, for det gav vi ham sidste år. Ja, og året før. Så nej, årets gave er cannabispartner. Ja, cannabispartner er den dejligste, sjove, skæve julegave-idé. Og nu tænker I nok, at cannabis, det er sådan noget med hash. Ja, men det skal I vide, altså herhjemme, der har vi aldrig taget hash, min mand og jeg. Og det er ikke, fordi vi er heldige, for det er vi slet ikke. Nej, altså jeg kan da huske en gang, hvor vi drak en, delte en hel flaske rødvin, ja. Ha, det gik ikke stille af, nej. Men medicinsk cannabis, det kan faktisk hjælpe mange mennesker, der bliver ramt af en alvorlig sygdom. Sygdom som sklerose. Og problemet det er så bare, at det for mange patienter bliver alt for dyrt at købe den medicin. Hvilket er ærgerligt, fordi cannabis kan give livskvalitet og lindre smerte. Og som jeg altid har sagt, smerte rimer på hjerte, og julen er hjerternes fest. Cannabispartner, det fungerer sådan her. Du trykker på linket her, hvis du er på Facebook, og her, hvis du er på det der andet nye. Og så støtter du med 200 kroner. Og bagefter så modtager du en e-mail med et gavebevis, som du kan lægge under træet til onkel Niels eller en anden, du holder af. Ja, og så er det jo lige vigtigt at understrege, at det altså ikke er onkel Niels, der får cannabisen, men det er mennesker, der har brug for det og ikke har råd. Ja, og så kan du selvfølgelig også selv blive cannabispartner, hvis du har lyst til at have noget julepynt, som fortæller en god historie. Glædelig jul. Nå, så er røgen lettet. Og så vil jeg jo bare lige tilføje, at cannabispartner selvfølgelig er fuldt lovlig. Og vi netop på grund af cannabispartner ikke tvinger patienterne ud på det sorte marked og i armene på bander som Halløj, To Familia og Banditos. Nå.